Daniel Christensen, der har den her igen. Hansonsen får hættet, men det er altså desværre for ham og FC København ud til Kim Aabæk. Løfter den. Og saksespark! Øj, var det flot! Det er fantastisk mål! Og han har altså lavet sådan et før mod FC København. Det var for FC Nordsjælland. Det er jo mærkværdigt, at det sker igen på den her måde. Det er jo ikke så længe siden, at vi så tilsvarende akrobatik. Den mand skal da have job i et cirkus. Ja, et fodboldcirkus. Det er da fantastisk, fantastisk scoring. Altså, hvad er sandsynligheden for, at du laver to mål i din karriere på straf eller på Saksespark? Mod din gamle klub. Mod din gamle klub. Den er ikke ret stor, men det er, undskyld mig, fandme flot mål, det der. Det. Morten Nordstrand. Sådan gør man det. Sådan lukker man lige gabet. Ikke på en Nordstrand, men på en nordmand. Men det var det, vi sagde. Var AGF kun bagud med et mål til sidst? Så kan alt ske. Ah, men det er så. Jeg kan garantere for, at lige så snart onside starter, så gør vi, hvad vi kan for, at vi kan vise det mål, han lavede tilsvarende ude i Farm Park. Det er jo vanvittigt flot. Det kommer i onside, det lover vi. Ej, var det flot. Ja, det er... Zuma får sidde og slikke sig i munden, også når han ser den der, fordi det er... Det er måske årets mål i dansk fodbold, det her. Det er bestemt ikke utænkeligt. Det er... Ej, var det flot.